er vi tilbage og leger massakre. Ja, jeg kan så ikke komme op sådan noget. Nej, ja. Nej, ja, siger du bare. Ja, hvis vi laver sådan nogle panserhjælp. Så er vi. Bundsjøer. Skal jeg så lige skyde den der kampvogn også? Så vi skyde den holde op og køre bag med mig. Hvad er det hvad fanden laver de, så hopper det ud af deres bil for at tro, de kan... Kæft, de kommer til at flyve sådan en panser. Kommer to der. Ja, det tager begge to. Den er også min. Du er ikke så meget med i lejen. Der kommer en derop. Sådan der. Jeg er bare fast. Jeg er bare fast. Nej, pis. Jeg er bare Ja, fuck dig. Sorry. Det kan jeg sgu da ikke holde til længere tid, det der. Jeg kan ikke se, hvor jeg er henne. Det er vejen. Skud de humor. Humor. Ja, 3. Jeg tager helikopteren lige bagved. Kan lige tage det? Jeg får højt op. Ja, sindssygt. Nej. Den er sådan lidt der. Kommer du bare blæsende. Hold bare 3. Nej, fuck dig. Så er det Ja, politibilen i bilen lige bagved os. Nej, bag dig. Ja, for mig det. De der biler er så vej. De kan kanskje til flyve rundt, og min begynder at ryge. Ja, det gør min også. Ja, same shit. Så må sgu ikke. Kom sådan en politibil flyvende. Og kan du sgu ikke springe min kant? Hey, der er 3 personer hernede. Den der ravnsing sætter penge. Ja, den har vi også brug. Ja. Jeg har ikke nogen penge. Nej, nu er der allerede i det min. Jeg skal op have kæld. Kvinde i kampvogn. Nej! Så kan jeg lige springe mig selv luft. Jeg kan ikke finde. Kører de der op. Svendsen spil. Den kører der. Vigger? Nej. Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management. How can I help? So your specialty vehicle is available for collection right now. We hope you're very happy, sir. Får jeg snart gjort noget med den controller. Det er så pisse irriterende. Nej. Jo. Nej. Martin. Nu. Ham der bare sådan en helikopter. Det ved jeg godt, jeg også jagter mig psykotisk. Jeg tager lige en lille. Nej, der er ikke en. Jeg tager lige en bil og går ind og henter den. Min kampvogn. Men jagter mig, den kampvogn, der går lige efter den sidste hop. Ja. Okay. Den taber herovre. Og det er dig. Hvad? Hvordan fuck mister lige politiet der? Det er fordi det er vi... Så er jeg bare ikke igen. Forresten lige gør den der. Sådan. We are P. Vil du have en vej? Ja, jeg skulle lige være. Det kunne godt være. Ja, Det var så, vi ikke skade hinanden heller. det skulle lige meget. Men så kommer jeg lige ned og nakker. Ja, ja. Ja. Selvfølgelig også en ny tank lige om lidt. Ja, det har jeg lige hentet. Den er lige til at lukke op og skide i. Der er da ikke ild i din. Ikke nu. Der er vist en anden, der spiller. Snak ham. Jeg har en akkerafspil. Ja. Hvorfor snakker du? En lortcontroller til altså. Nej. Pik og bræk i, Asian. Nej. Der var en bil. Så var det.
kunne godt hende. Hvorfor er han herude? Han tør forretningen. Det har jeg prøvet på en måde. Det sprang det lige sig selv i luften. Jo. Ja. Der er mine kanon ind igennem indgangen, så tror jeg der er af. Stop, fru, jeg skal låne din bil. Stop, fru, jeg skal låne en bil, okay. Det tager sgu da pænt. Ja, helt sikkert. Det gør jeg sgu da. Kom så lidt løs. Slå hjulspund. Så kører jeg ikke også en gammel rødbil. Nej, det mener de ikke. Så laver det om. Ja, det ved jeg ikke. Jeg skulle lige smadre noget hej. Jeg kan godt lige smadre hej. En små kvarteret den kamp over. Det er Som betyder. Sådan sikkert. Så, han giver bilen en boost. Vi giver chaufføren en boost. Måske fordi han er død, men... Lidt der på TV. Der er regn. Tre. Der står et træ. Vun. Vun. Ja, men jeg skal den her. Rødt, den skal ikke. Ja, men der står også en nu. Nej, jeg hører ham. Jeg tager Nej, det er først. ikke den samme. Prøv at se her. Sådan her gør man, hvis man skal skyde ham der. Sådan her gør man, hvis man skal skyde ham der. Som ikke kan lide. Han er dernede. Bare skudryk derinde. Kom tilbage! Lortet virker ikke. Lortet ind? Okay, det vil gå hurtigere. Det fik ikke hurtigt, du døde. 3 skud. Kom på. Ja. Kør tilbage. Det skal nok gøre. Great! Flyt dig på civil. Det var sjovt, når man havde en solskærm, bare sætte nitro på og farve den. Jeg lyser rød. Der har der været en glitch. Højst sandsynligt. Glitch? Jeg har andre fælge på det. Shit. Så kører den ned graven i bilen. Bum. Sådan der. Jeg parkerer en grav. Ja. Er det meningen, man skal tage den der motorcykel? Ja, lille motorcykel. Du kan se den. Kortet. Nå, den der. Nakker lige de 2 fjorser, der står der. Så Fik jeg? Han kørte ind i min kampvogn, mens jeg kørte. Idiot, man, så dør man. Det siger sig selv. Ikke for noget. Det skal ikke raketvidenskab. Jeg ikke finde ramt i ånden, jeg tror det. Det er så slemt. Meget bedre. Nej, jeg fik ham. Tilbage så. Hvor spawner han? Hvad? Altså. Det ved du, hva'? Nej, Der er en her, men ham tager jeg. der er ikke nogen her. Nej. Der er en dernede for søen, han skal dø. Skal du prøve at skyde mig? Jeg fik en anden. Hvad havde han? Hvad? Hvad havde han som på dem? Bazooka. Men min kamptank, den røg. Så... Skal vi ikke gå ind og... Jeg skulle høre ind og tune den her fusion. Ja. Nej, det gør jeg ikke. Kør ned til dig. Hvor er du? Du er
Du er helt dernede, mand. Jeg har ikke købt. Jeg er også til nogen spiller. Ja, men snart færdig med dig. Ja, det er det også. Hold ud af, mand. Dø. Så er jeg død, men jeg køber en bare ned. Nå. Det. Niklas, så næste om mennesker ihjel. Ja, det. Kan jeg se. Jamen, vi smutter. See you later.